Clausholm. Vi skulle gå chefkonge i bedene. Jeg hedder Jørgen Stolz, og jeg er naturvejleder og har rodet med de her vilde. Ja, i Odsherred og Claus Henriksen og de andre koster op. De kan jo løfte de der smage op til skægge, skånerne i retter. De fik de til krigsvinger. Og ellers, når vi har med vilde planter at gøre, så smag på det. Lad være med at tage noget med hjem, fordi i sidste gang plukkede det. Strandkål kan være uspiseligt. Og nogen siger, der er strandkål, den plukker vi. Så går de hjem og serverer det. Det er giftigt, det er vores fingre. Har alle fået fat i mig? Har fået nogen, og jeg håber, de stadigvæk kan opformere af den. Men hvis I støder på den nogle steder, så er den altså sjov at have i haven, fordi den kan lidt andet end... For nu er jeg jo nysgerrig, jeg vil også gerne have noget ud af mine ture. Og I er jo ikke et helt ung publikum. Den ligger på et af bladene dernede. Men så snakker vi selvfølgelig også om, hvad man må. Hvad må man i naturen? Man må samle. Jeg snakker. Hjælp, der kommer de sgu. Ikke tænke på, om det er stat eller privat, så må man færdes også med en bredbladet timian. Der er ikke lige så meget smag i den smalbladede timian som i den. Og det er også derfor, vi lader dem som regel være, og så samler vi den bredbladede, hvor der er lidt mere blad i den. Jeg ikke føler konkurrence. Jeg går i sådan noget varmt sand eller sten. Så breder de kronen ud og... Efter 12-14 timer skal du smage på, så du selv har mistet evnen til at smage den, hvis du naboen lidt, og så lav så rigeligt. Der står nogle enkelte, altså helt men den er blevet... Direkte oversætte, så i en plantebog, der hedder den strandarv, men på tallerkenen, der hedder den strandportulak. Det er så svært. Der er dansk lige på en lille smule. Nej, det er man ikke. Ja. Halløj. Men altså, det biologiske i det er jo, at på en eller anden måde